Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag skal vi fortsætte med simplicityen, og vi skal have vores motorskjold på, sådan at vi kan få tjekket, om vores nye brændstofpump den virker. Men inden vi gør det, så kunne jeg godt tænke mig lige at få styr på tanken her, fordi det er... Nu så I jo selv her i starten, hvor meget der skal skilles ad, bare for at komme til tanken. Og det er... Så er der nogle ting, man lige så godt kan få lavet, når man nu alligevel er der. Så I ryger lige herop og stå på bordet. Her er vores tank. Her er, hvad der kommer ud af tanken. Slanger og filter, og det skal vi have skiftet alt sammen. Men den måde, som den her indsats, I kan se, det er sådan en metalindsats. Den går ind i tanken, det er, den går igennem sådan en gummiprop, der sidder her. Og den gummiprop her, den der, den vil jeg have skiftet. Og det vil jeg simpelthen, fordi over tid med de her, jamen, de begynder bare at få en lille lækage, og det sviner royalt. Og når den gør det, fordi det drøber ned under tanken, og alt der, hvor benzin lander, der sætter sig skidt og støv. Og der er vist også noget med, at det er lidt brandfarligt. Og der er flere ting med det. Så det kunne jeg godt tænke mig, at vi får 100% styr på, inden vi sætter tanken i. Og jeg viser jer den måde, jeg gør det på. Jeg skruer lige den her af, fordi så står tanken bare mere stabilt. Jeg starter lige med at få fjernet... hvad hedder det, brændstofslangen her, der sidder sådan en klips der, og kan vi bare, nej det kan vi ikke, jeg tror vi gør nummeret med at skære den igen, simpelthen, jeg er lidt bange for den der metalfætter der, den vil jeg helst ikke ødelægge på nogen måde, så hænder lige en kniv, så skærer vi lige en slis i gummislangen, giver sig selv når man gør det, pas på fingrene, jeg skærer simpelthen lige så forsigtigt, bare lige, jeg kan mærke, at det er rør ved metalindsatsen der, så plejer jeg det her bare lige at, yes, og komme af. Sådan. Ligger vi det til side. Jeg gemmer altid det her. Det er det sidste, jeg smider ud, og det er simpelthen fordi, jeg skal bruge længden af det til at måle det nye slange, vi skal have på. Så skal vi have den grimmert herop, og jeg tror ikke, at jeg kender nogen galant måde at gøre det på. Får vi den her op først, eller hvad gør vi? Tror jeg, vi gør. Nej, det gør vi ikke. Det er fint. Jeg skal nok vise jer, at den orden en gang her dukker frem, fordi den er altså noget svær at have med at gøre den her. Nogle gange så skal jeg også have den skåret. Lad os prøve at se. Kan vi i tandem her? Nej, jo. Hey, måske kan vores slangetang, kan den hjælpe os her? Ja. Bing! Der kom den. Ekst stykke albu i metal. Og så burde det være... Ja, se, så kommer vores gummiprop op her. Den her. Så er tricket egentlig blot at få, jeg har en ny gummiprop her, og få den, vi tjekker, det ligner hinanden, det gør det. Få den sat i her. Der, det er ikke noget problem. Problemet er at få den her dernede i. Det kan så puste lige lidt i den, for at tjekke, der er gang i den. Til det, der skal vi bruge noget olie. Ganske almindeligt, hvad I nu har. Motorolie, rustolie. Det er sådan set lige meget. Bare noget, der kan smøre lidt. Så det hjælper os med at få den her. Fordi den skal blot trykkes derned i. Men det kan altså, det er nogle gange lidt lettere sagt end gjort. Sådan. Det var faktisk tilforladelig nemt, den her at have med at gøre. Det var da dejligt. Goodie. Så skal vi have noget ny benzinslange, og det får jeg lige fundet. Så får vi det skåret til og sat på. Så fik jeg fundet mit slange frem i den
æske herovre. Og igen så bruger jeg den størrelse, der er lidt tyndere end det egentlig er originalt. Det er tyndere udvendig diameter, det er ikke tyndere indvendig diameter. Hvorfor gør jeg det? Det gør jeg af to årsager. Det er lidt nemmere at få den her sådan sat igennem de forskellige ting, det skal igennem. Og den anden årsag er, at jeg har mest af den her, og købe en ny æske af det her, den er pivdyr. Og det gør ingen forskel, det er original Brix, slange, så det er en rigtig, rigtig god kvalitet. Der er egentlig heller ikke nogen prismæssig forskel på, om man kører med den her, det hedder en 7/16 del i udvendig størrelse. Den er bare lidt tyndere, så det er den, vi bruger i dag. Det jeg gør her nu, det er, at jeg bypasser den her. Det vil sige, at jeg tager ikke højde for den nu, fordi jeg vil have et andet filter i på et tidspunkt. Og jeg er ikke sikker på, at det skal være det her filter. Men indtil videre, så kører vi bare lige den længde, som det eksisterende har. Og når vi sætter et andet filter i, så vil det alt andet lige blive lidt længere. Det vil sige, at vi skal alligevel have lidt skåret af. Så jeg er ikke så bange for, at der skal ske noget ved det. Jeg skal lige finde et par nye klemmer. Ligger en hel æske af dem. Og de skal selvfølgelig passe til 7/16 del, slangen. Så de er lidt mindre i diameter. Ellers så virker de på samme måde som alle de andre slange klemmer. Se. Og dem her, de her klemmer, dem kan man købe alle steder på, primært på Amazon eller på eBay. Det gør vist ikke den store forskel, om det er det ene eller andet sted. Man kan også købe dem originalt ved Brix, men det bliver man hurtigt træt af. Jeg skal lige prøve at se, om jeg ikke har en til at ligge. Jo. Jeg har en 7/16 del til at ligge her, original, og den koster 50 kroner at købe, så lidt på den dyre side, de der. Og de her, jeg har ikke nogen negativ erfaring, men det eneste jeg har, det er måske over tid, så ruster de her lidt hurtigere end de originale, men altså, det er, I skal se, så er der nok råd til at spendere en ny frem for en original. Vi får lige den her sat på, sådan helt ind til. Så. Ny slange. Jamen, lad os komme over og få den sat nogenlunde, hvor den skal sidde. Og så skal vi videre med at få det skjold sat på. Nu er jeg sådan set ved at være klar til at skulle sætte motorskjoldet på, eller kølehuset, eller hvad det hedder. Men så kommer jeg lige til at kigge hernede. Det har jeg faktisk ikke lagt mærke til før. Hvis vi lige sætter noget lys på her. Er det noget, I synes, der ser mærkeligt ud? Det, jeg synes, der ser mærkeligt ud, skal jeg se, om jeg kan få den her lampe til at blive stående her. Men her har vi nogle rigtig fine tænder. Det har vi også her. Men så prøv lige at se der. Helt lækkert. Det er helt mistmast. Jo, nå. Nu er det måske det, der er det sjove, sådan en gammel traktor. Tandkransen, der sidder herinde, den er defekt med tænderne her. Og det betyder, at hvis vi begynder at køre med den her, så vil der ikke gå ret længe. Så begynder det simpelthen bare at æde tænder hele vejen. Lige så den tandløs, så kan den ikke køre rundt. Det betyder faktisk, at vi skal have vores svinghjul af, og så skal vi have den her gearring her. Den skal vi have skiftet. Så ja, det skal vi lige lave først, inden vi kan sætte noget skjold eller tank eller noget som helst på. Så I ryger lige op i kamerastanden, og så går vi i krig med den her. Når vi skal have svinghjulet af, så skal vi lige passe på vores tændspole her, så den vil jeg lige løsne. Løsner bare lige de to skruer, der er her. Og så trækker jeg tændspolen helt ud, så den kommer væk fra svinghjulet. Så justerer vi nemlig den, når vi samler det igen. Sådan. Hvad har vi så? Hvad har vi så? Vi har sådan en kop, der sidder her. To bolde her og en stor bold i midten. Må lige se, om jeg kan finde noget, der kan tage dem. Lad os se, om vi kan tage de her.
her. Rykker den kop herop. Og så har vi den store der. Det ved jeg ikke, om der er power nok i den lille her til at tage den. Så er vi jo. Kommer en skive og en bolt. Og så skulle det her plastik gerne lige kunne gå af. Det kunne det sørme også. Dejligt. Hvad er det så normalt? For dem af jer, der har fulgt med mig her før. Så når jeg skal til svinghjul af, så er jeg rigtig glad for at tage min lufthammer. Eller luftmejsel. Og så lige så kommer det hele op. Men det kan jeg ikke her. Fordi hvis jeg sætter den her i og kører med lufthammeren på den, så får jeg et eller andet ødelagt. Jeg kan godt give den et dask med en hammer, så er der også en chance for, at jeg får noget ødelagt. Og det vil jeg helst ikke. Så det vi skal bruge her, det er en aftrækker. Og jeg har godt nok noget. Ved I hvad? Lad mig lige prøve at se, om jeg ikke har den aftrækker, der rent faktisk passer til den her. Jamen, jeg har noget værktøj, det er ikke det helt rigtige. Jo, det er det originale, det skal nok virke, det er en aftrækker. Men jeg tror faktisk, jeg havde den originale aftrækker, men det har jeg åbenbart ikke. Så lad os prøve at se, hvis jeg nu sætter den i her. Der er både nogle gevind her, jeg ved ikke helt, hvad det er for nogle gevind, fordi det her det er Toms gevind bolde. Og jeg synes ikke, de kører super godt her i, men hey. Det skal jeg også kun lige holde ved. Man skal selvfølgelig bare have mulighed for, men det kan, at man trækker gevindet op, og så skal vi til at dreje ny gevind i svinghjul og sådan noget. Det er ikke, det er ikke optimum, det er det ikke. Au. Jeg er næsten sikker på, at det her er rigtigt. Skal vi have det her? Sådan. Så. Ej, skulle vi nu have haft det kun? Kan vi ikke nå at få ind her? Nej, det kan vi ikke. Klaus, det er en knæ. Vi skulle have haft bolden i der, så vi havde noget modhold. Magneter hele vejen. Skruer den her i. Og vi får lidt afstand på aftrækkeren. Sådan. Og så den her. Så lægger vi den der. Skal lige se, om jeg ikke har et lidt andet hoved til den her. Jeg har jo måske. Jo. Der er sådan lidt, der er flaget her. Det er måske lidt bedre ved skruen her. Hvis ellers vi lige kan få det monteret. Kan vi det? Kan vi det? Det kan vi ikke. Nå. Ved I hvad? Jeg skal ikke komme ind på det. Så farer vi bare med limpe i stedet for. Det, man kan skifte hovederne i, hvor er I hen? Ja, der. Man kan skifte hovederne i den her. Og lad os prøve at se, om vi kan få noget spændt på her. Det var nok lidt nogle flimsy. Hvad hedder de? Skiver, der sidder der. Jeg finder lige den nøgle, vi skal bruge her. Så fandt jeg den rigtige nøgle. Nu sætter jeg lige noget spændt på her. Så. Og så går jeg hen. Og så lige for at tage dem her på, fordi man har faktisk temmelig mange kræfter i det her. Den burde faktisk næsten have givet sig nu. Men de her, de kan godt slås lidt. Jeg prøver lige at tappe på den med en hammer. Lige så forsigtigt. Nej.
ikke spænde den der mere. Skal vi lige prøve med en lidt større hammer? Bare fordi vi kan. Så vi kan få den til at hoppe. Kan vi ikke? Jo, den. Er der et eller andet, der har givet sig her? Prøver vi igen. Nå. Ikke rigtig noget, der vil... Nu begynder den også at kamme lidt for mig, den her. Det er, hvad vi prøver lige med en lille smule varme, for at se, om det gør en forskel. Kan man nogen gange godt. Det her, det er støbejern, så man kan sagtens varme på det. Temperatur i det. Se, nu skal jeg nok lige have et par handsker på, kan jeg forestille mig. Gør vi lige. Så får man sådan nogle pæne markeringer, hvis man lige rører noget, der lige er blevet varmet sådan op. Nej, den kan jeg ikke gøre mere ved. Prøver vi lige at tappe igen. Nej, meget der vil noget her. Jeg kan spænde den lidt mere, men jeg ved ikke rigtig, om det er de her, der giver sig i stedet for. Det har jeg sådan på fornemmelsen. Måske vi lige skulle prøve med lidt stærkere... Hvad hedder det? Lidt stærkere spændeskiver her. Det prøver jeg lige. Jeg har nogle her, der er... noget tykkere i det. Så hvis vi nu lægger to på, sådan. Der. Og så. Ah ja, den er håndlugen her. Lige den anden af. Vi skal godt tage handskerne af. Så de to på her. Så ikke det går lidt bedre det her, så vi kan få den der centreret ordentligt, så den ikke tanner på os eller kammer over.
til den ene side. Lad os se, hvad der sker her. Så er der i hvert fald spændt på. Kan I se, nu giver de her så også lidt. Ja, ja. Vi prøver videre her. Nej, der kan ikke være noget, der giver sig bagved. Det kan jeg simpelthen ikke forestille mig, at der er. Måske. Prøv, vi kan få den til at hoppe lidt. Skal vi lige prøve at give den et dask her? Ikke en bjælle hjælper det. Vi prøver lige at spænde den godt til der igen. Sådan. Oh. Hey, der gav den sig. Det var det. Det var dejligt. Jeg må lige få det her afmonteret. Så tager vi svinghjulet af. Og så, inden I flyver til tasterne og spørger, hvor jeg har købt det der aftrækkersæt hen, fordi det er sådan et, der kan bruges sådan universalt. Det ser sådan her ud. Jeg har købt det i USA. Og haft det med hjem i stedet for en souvenir. Så det er lidt langvejs fra. Men de der typer af aftrækker, der har den der sjove form, så de passer på rigtig mange ting. Dem kan man altså få rigtig mange steder, så der er ikke der er ingen grund til panik der. Så tror jeg bare, at vi kan gøre sådan her. Det kunne vi. Da-da. Her er vores tandkrans. Lad os komme over på arbejdsbordet og få kigget på det her. Hej og velkommen til Hobby Motor. Ja, dagen i dag er ikke gået, som jeg synes, den skulle gå. Det var meningen, vi skulle i gang med at få noget samlet. Men som I kan se i videoen her, så går det ikke altid, som man gerne vil have det, når man har med sådan noget gammelt noget her at gøre. Så er vores svinghjul kommet herop, og det her, det er jo bagsiden. Det er her, hvor den her plastikkrans sidder. Og på forsiden, hvis I kan se her, der sidder fire nitter her. Og dem, Brix, de siger godt nok, at man skal bore dem ud fra den her side, men det tror jeg nu ikke, jeg vil gøre. Jeg tror nu, jeg skærer hovederne af, og så får de af en dorn i stedet for. Det nye, når det kommer, jeg har bestilt det. Det nye, det kommer med skruer, og jeg mener også, at Brix, de har opgraderet det fra at være et plastik ringtandhjul til at være aluminium. Men det ser vi, når det kommer. Vi fortsætter lige så stille her med at få de her tapper her skåret af. Og min plan, i hvert fald indtil videre, det er at bruge sådan en lille vinkelsliber her på luft. Og så simpelthen lige gå ind her, så kom ind og så skære dem af så glat som muligt. Det larmer royalt, når man gør det. Så jeg starter op på det, og så, så tror jeg slukker kameraet. Så skærer jeg lige de fire, og så mødes vi bare igen, når de skal bankes ud. Det her er en god idé, og det her er en god idé. Lad os prøve at se, om vi kan få en af dem taget af her. Og kom nu. Thank you.
Så fik jeg lige den ene her slebet ned. Og det vil jeg lige gøre ved de tre andre. Og så mødes vi lige, når vi skal have dem slået ud. Så lad os prøve at se, om vi kan få dem her til at give sig. Nu skal jeg lukke, hvis det er der. Et stykke pind. Så skal vi lige tage en mere. Så snupper jeg lige de to andre herover, og så vender vi den om og kigger, hvordan gearet det ser ud. Så kom den sidste ud, og så lad os se, hvad vi har her. Det kommer bare af. Og I kan godt se, her har vi fine tænder. Det er nok nemmere at se sådan her. Fine tænder, og så er de bare fuldstændig mast her. Så det jeg lige vil gøre ved det her, det er, at jeg vil lige give det en tur med en roterende stålbørst. Men jeg vil overhovedet ikke røre ved de her magneter, der sidder herinde. Dem skal man godt nok passe på, man ikke kommer i infight med. Så det får lige med en roterende stålbørst og lidt luft. Og så ser vi lige, hvordan det ender ud. Så fik det lige med stålbørsten, den her. Så bare lige for at være sikker på, at der ikke er noget nogen steder, så tager jeg lige et stykke smag og lærer. Fordi når gearet det skal ligge her ned imod, så skal det helst ligge fuldstændig lige ned på, fordi ellers så kan det jo give sig, og det tror mig, kommer der ikke noget godt ud af, når det skal vende sådan her. Skal det ikke? Jeg tror nemlig ikke, det kan vende forkert. Hvad kan det? De sidder ikke lige over for hinanden, de her. Jeg tror, det er sådan her. Ja, sådan der. Og det nye, det er lavet i aluminium. Så det jeg lige vil gøre ved den overflade her, det er, jeg vil først lige finde en klud. Så med en klud her, eller papir, med bremse og rense på. Lige at få det tørret af. Sådan. Så tager jeg noget aluminiumsfedt, fordi det er jo aluminium. Det her nye ringgear, det kommer til at være, og så det er godt nok på fingeren, det her. Og så ganske, ganske tynd. Og den eneste grund til, at jeg gør det her, det er for at undgå, at der skal komme noget rust fra svinghjulet, eller galvanisk tæring med, det nye ringhjul, eller ringtandhjul. Der er jo strøm her, det er jo magneter. Så jeg har ikke sådan 100% styr på, hvad... Jeg ved, at strøm og galvanisk tæring har noget med hinanden at gøre. Altså, jeg ved, når to forskellige metaller rører ved hinanden. Det er ligesom zinkanoden i båden. Den har man jo for at undgå, at det er... at det er hovedakselen, der ruster i en båd. Og det er fordi, der sker noget galvanisk tæring, tror jeg, der er-agtigt. Uden skal gøre mig alt for klog på det. Det jeg så til gengæld kan gøre mig klog på, det er ved at gøre det her, så minimerer jeg i hvert fald chancen for, at det sker, når vi sætter det nye på. Det største problem med det her, det er at få fingeren ren, når man er færdig. Sådan. Jamen, jeg læner mig tilbage og venter på, at Brix hoster op med et nyt tandhjul her til os. Og for jer er det heldigvis kun lige et klips. Og så lad os få det sat på og få den her tilbage på traktoren, så vi kan komme tilbage på sporet. Så er der kommet reservedele hjem. De er lige her. Nye ringgear i metal i forhold til plastik.
Og når man køber sådan et ringgear, så kommer der en hel masse stumper med, og det er nu ikke dem alle sammen, vi skal bruge. Det vi ikke skal bruge, det er, fordi man får sådan en ny plastikfætter til Bendix-gearet, og afhængig af, om man bruger de her C-clips til at holde det hele fast med, eller man bruger de her fjedersplitter, så får man dem med også. Men vi skal ikke bruge dem, og det betyder ikke, at de ikke har en værdi. Jo, vi skal ikke bruge dem, fordi vi har jo allerede renoveret vores starters startgear. Så det her, det ryger lige i en pose, der står B og S på, og så ryger det over på lager. Så har vi det til en anden god gang. Så er der vores gear her, og det er, I kan høre det, det er metal i forhold til plastik. Men det er nu stadigvæk en god idé lige at tjekke, at det nye, man har købt, at det har samme størrelse. Og at tænderne ser nogenlunde ens ud. Det gør de her. Så må det ikke, at vi kan bruge den her. Jeg tager lige det her med. Jeg lige viser jer reservedelsnummeret. Kan I huske de der pinde, der vi bankede ud? Det er ikke så lang tid siden, for mig er det altså en uges tid. Men de her pinde, de bliver erstattet af 4 skruer og 4 låsemøtrikker. Men hvis det er noget, I selv vil i gang med, og I har den samme starter og motor og alt det der, så er det den her. Det passer ikke. Ringgearet passer altså på flere forskellige svinghjul. Men det her, det er nummeret på sættet, og det koster en god 500 kr. Seddel. Så er man kørende starter. Sådan. Lad os prøve at se, om vi kan få det her monteret. Lige her, ja, lidt der, så står I vist meget godt. Det er jo sådan, at hvis I kigger på hullerne her, så kan I se, at de sidder ikke helt over for hinanden. Det er, fordi den kan kun sidde på én måde. Så når man gør det, så skal man lige have... Se. Der. Det kan give sig lidt her. Det er også okay. Bare man kan se hullerne hernede, at de... Der er en der. Så, og en der, og en der, og en der. Så skal vi lige have den her om på siden. Der. Og det er altså vigtigt, at man sætter skruerne i, som der kommer sådan en instruktion med her. Den er godt nok på uden bysk, men prøv at tage et kig på den alligevel, så I ikke gør noget forkert. Så jeg sætter lige møtringerne på de to andre, og så skal jeg lige finde noget værktøj til det her. Så har jeg fået møtringerne sat på, og hvis vi nu lige starter med de to her først. En god flad skruetrækker, der passer godt i skruen deromme, og en, det er jo amerikaner grej det her, så det her det er en 3/8 del. Lad os prøve at se, om vi ikke kan få den til at... Og det er det er låsemøtrikker, så der er ingen grund til at bruge Loctite her. Hvis man reparerer ud fra, hvad skal jeg sige, brugte dele, jamen så kunne det være en god idé, hvis ikke man har de her låsemøtrikker, og man har fundet sig nogle andre bolde, der passer, så tror jeg nok, jeg vil give det hele en gang Loctite. Det her lige skal faktisk sidde temmelig stramt. Så. Sådan. Et løs ringgear vil bare betyde, at det går i stykker lynhurtigt. Selvom det nu er lavet af metal i stedet for plastik. Noget uregerligt noget med at gøre det her.
Så tror jeg, den er ved at være der. Så har vi repareret ringgearet på svinghjulet. Det jeg har gjort uden for kamera, der jeg har lige renset og tørret herinde, bare lige med en blød børste herinde, og så noget bremserens. Og det har jeg også gjort over på, over på hovedakslen på motoren. Det eneste jeg ikke har gjort, det er, jo den er her. Jeg troede ikke jeg havde styr på den. Det har jeg. Det er vores not, den skal vi have med os. Lad os komme over til motoren og få den her monteret igen. Så må vi hellere se, om vi kan få den her monteret igen. Nu forhjerter det lidt åndssvagt, men hvad hedder det, notgangen til, på akslen her, den sidder heromme, så den kan I ikke se, men vi skal sørge for at have den her. Den her notgang skal sådan nogenlunde line op med den her. Så lad os prøve, pas på fingrene her, fordi der er jo magneter her, så der er noget, der trækker i tingene. Nu det, tager jeg lige af kamerastanden her. Nu er det lignet op, så det ser sådan her ud. Og så skal vi bare have vores not. Den er her. Se om jeg kan få den til at falde rigtig ned. Så passer jeg der. Jeg tager lige en lille dorn herover bagved. Så kan jeg nemlig lige slå. Skal lige zoome jer lidt. Sådan der. Voldsomt. Det med kameraføring, mens man selv... Hvad hobby Moses skulle have en kameramand eller dame? Det ville være dejligt. Sådan. Bare den lige sidder ned under niveau med akslen. Så har vi vores bolt her. Og så har vi den her kop, der skal sidde her. Sådan. Og sådan. Her finder lige noget, der kan drive dem ind. Og så skal vi have den her spændt. Der er et moment til den her, og jeg har det også, men jeg har ikke det værktøj, der skal holde svinghjulet på plads, når man spænder den. Så jeg finder lige min slagnøgle, som jeg ved kan slå en del mere, end den egentlig skal spændes med, og så sørger vi bare for, at den sidder rigtig godt. Så, lad nu være at køre for meget rundt, du. Sådan. Sådan. Så kan vi bedre se nemlig. Så. Jeg finder lige slagnøglen til den her. Bogen siger, at den her skal spændes med 135 Nm. Så jeg har min lille slagnøgle på her, og den kan spænde med en del mere end 135 Nm. Så jeg kører lidt på gehør her. Sådan. Nu er den i hvert fald helt sikker på, at den er spændt ordentligt fast. Hey, vent lige lidt. Har jeg lavet en fejl her? Det har jeg. Plastikkoppen. Det her metalværk. Det skal jeg sidde ovenpå og holde plastikken på plads. Så. Det får jeg lige taget af, spændt på. Og få sat kølefinderne her på. Og så skal vi have justeret T
tændspolen ind mod svinghjulet. Så fik jeg lige det her samlet rigtigt. Så skal vi have justeret den her, og den måde jeg gør det på, det er, jeg starter med at skubbe til jer. Det er ikke særlig pænt, men så kan vi gøre sådan her. Så kan vi nemlig lige zoome lidt ind. Så har I sådan en lidt bedre chance for at se, hvad der sker. Jeg har sådan en plastikstrip her fra Brix & Stratton, som er 0,25 mm i tykkelse. Hvis I ikke har sådan en her, det er ikke sikkert, I har det. Det kunne jeg ikke forestille mig, nogen der gider at købe ud over sådan nogle tosser ligesom mig. Et visitkort eller et spillekort kan også sagtens gøre det. Det er nogenlunde tykkelsen. Man kan også godt bruge et søgerblad. Det er metal, og det virker også ganske udmærket. Men altså et spillekort eller et visitkort er mange gange den bedste løsning. Jeg drejer lige svinghjulet her, indtil jeg finder, her kommer magneten. Det håber jeg, I kan se, den sidder heromme. Og så kører jeg magneten hen, sådan at den dækker de her to arme, der er på tændspolen. Og I kan godt huske, at vi skilte ad, ikke? Der trak vi den helt tilbage, den her tændspol, for ikke at komme i karambolage med svinghjulet, når vi tog det af. Så det sidder helt tilbage. Så vi sætter den her ned, og så løsner vi de to skruer, der sidder her. Bing, så hopper den ind der. Bing, så hopper den op på den anden. Og så, mens jeg lige, bare med en finger her, lige trykker, sådan jeg trykker ind mod svinghjulet, så spænder jeg den igen. Man skal ikke gå helt amok. Altså selvfølgelig skal den være spændt, men man skal ikke gå helt amok. Det er nogle tynde skruer, der sidder ned i aluminium. Så. Sådan. Og så med lidt held, så kører vi bare lige her, og så kommer vores svinghjul. Nej, det passer ikke. Tændspole afstands plastikstykke ud. Sådan. Nu er forhåbentlig, uden at der sker flere spændende ting med den her traktor, så er vi ved at være klar til at sætte skjolde på igen, og tank og sådan noget. Og det skal vi også. Det skal vi faktisk næste gang, fordi nu udviklede den her video sig jo lidt til, da vi fandt ud af, at det her ringgear, eller ringtandhjulsgear hernede, det var et defekt. At det var ikke så godt. Så det tog lidt længere end forventet. Så jeg vil slutte videoen her. En af de ting, når man laver sådan nogle gamle motorer her, det er, i hvert fald når jeg kigger på det, det er, at når man går i gang med det, så må man altså forvente, at der kommer sådan nogle ting her. Maskinen er fra 97, den har været ude at køre i et utal af sæsoner. Nogen har måske passet godt på den, nogen har måske ikke passet så godt på den. Så når man går i gang med sådan et halvvejs, ikke restaurering, men renoveringsprojekt som det her, jamen så er man også nødt til at være villig til at sige, jamen okay, der er manglet tænder her, jeg er nødt til at gå ud og ofre et ny ringtandhjul til svinghjulet, for ellers så bliver det bare aldrig godt. Der er ingen... Hvis I sidder og tænker på, hey, skal jeg gøre det her ved min traktor? Det kommer an på, hvad forudsætninger I går ind i det med. Hvis forudsætningen er, at I gerne vil bruge tid på at renovere og sætte i stand og få noget ud af det, jamen helt sikkert, bare se at komme i gang. Det er pivsjovt at lave. Hvis I går ind med, at den skal bare lige køre, nej, så er det her ikke fremgangsmåden. Det er det ikke. Og hvis I går ind i det med, at jeg køber en traktor, sætter den så meget i stand som muligt, eller så lidt som muligt, og sælger den, tjener nogle penge. Nej, tro mig. Det bliver heller aldrig ret godt. Det kan godt være, det bliver godt for jer, men det bliver ikke godt for den, der køber maskinen. Så nej, gør det her, fordi I synes, det er sjovt. Gør det, fordi I synes, det er interessant. Gør det, fordi I har brug for et eller andet at lave end den normale dagligdag. Og ved I hvad? Så er det her et rigtig godt projekt at binde an med. Økonomisk
Den her gang, det gør jeg jo normalt ikke, men den her gang, der holder jeg faktisk øje med, hvor mange penge jeg bruger på den. Og det skal jeg nok, når vi er færdige med projektet, så skal jeg nok vise jer, hvad der er sparket i den her af kroner og øre. Det vil sige, hvad jeg har været nødt til at gå ud og købe og betale for og tage med hjem og montere. Og så tror jeg, I vil se, at økonomisk, så er det ikke sikkert, at det her det er en speciel intelligent løsning. Men det giver en masse underholdningstimer for mig og jer og et kamera. Ja, der gør det, men også hvis man bare gør det selv hjemme i garagen, så er det her sandelig ikke det værste, man kan bruge sin fritid på. Nå, det var hvad jeg havde med i dag. Næste gang, der lover jeg, der skal vi have nogle skjolde på. Og hvis vi er rigtig, rigtig heldige, og det går som det skal, så skal vi også prøve at se, om skidtet det vil starte. Det har fået en ny karburator, den har fået en ny starter, så vi håber, at tingene de spiller sammen og får skidtet til at starte. Kommentarer, erfaringer, I vil dele med andre. I behøver ikke dele med mig. Jeg har en del erfaring i det her, synes jeg selv, og det er ikke fordi, jeg skal lyse mig om, jeg ved mest. Det gør jeg sandelig ikke. Men hvis I har erfaringer, I gerne vil dele med andre, ud fra hvad I har set her i dag, endelig smid det i kommentarerne. Jeg kan se, der er mange, der læser dem, og jeg tror, der er mange, der kan lære både af mig, men også af jer. Så endelig smid det i der. Indtil at vi ses igen, enten med Simplicity-projektet her, eller en anden havemaskine, som så vanligt, så må I have det rigtig godt. Hej.